off-Broadway-musicalen M for Marriage er en ny komisk rockmusical, som efter sin premiere i New York, nu har premiere på Hermans i Tivoli Friheden den 23. september. Du kan glæde dig til rap, disco, tango, pop, rock og de helt store ballader. Og Tobias Hamann fra Den Store Bagedyst får sin debut som musical-performer i forestillingen. Du kommer fra Bagedysten, ja. Danmarks Radio. Ja. Og nu, hvorfor, hvad er du gang med? Ja, der er langt fra Bagedyst til musical. Men der er også langt fra at være studerende og så til at være med i Bagedyst. Så sådan, jeg kan godt lide at kaste mig ud i nogle nye udfordringer. Og det må man sige, at det er for mig at være med i musical. Det har jeg aldrig prøvet før. Hvad optræder du? Jeg har fået en rolle i musicalen, som hedder The Chef. Så jeg spiller en vred kok med et ildt temperament. Så det er meget sjovt. Er det noget, du altid har drømt om at være skuespiller? Nej, det har aldrig været min drøm at blive skuespiller. Det har heller aldrig været min drøm at blive bager. Og jeg er heller ikke bager, kun amatørbager. Jeg tror bare altid, eller jeg tror for mig, at det er vigtigt at kaste mig selv ud i noget, hvor jeg føler mig lidt utryg og usikker for at få et indblik i en verden, jeg ikke kender. Jeg kender ikke tilbage i verden, jeg kender heller ikke til skuespilsverdenen, men nu får jeg et indblik, så jeg bedre kan have en holdning til, hvad jeg synes om det. Det synes jeg er sundt at gøre, i stedet for at sidde på afstand og sige, ej, musical, det er ikke mig. Det synes jeg er svært at vide, før man har prøvet det. Så nu prøver vi. I rule this kitchen, and I will not tolerate any type of criticism. Jamen, der skal jo ske det, at aarhusianerne, de får lov til at opleve det samme, som de gjorde i New York i december måned. Nemlig, at vi skal spille forestillingen M for Marriage, som handler om et ægtepar, som kommer ind på sådan et honeymoon-hotel. Og derinde, der sker der alt muligt. Man kan kalde forestillingen for en... Det er jo en musical, men det er en krimikomedie, hvor der er alt mulige forviklinger. Så det kan publikum godt glæde sig til. Og så en masse god musik. Kære Dysten, hvad siger du til det? Ja, hvad siger jeg til det? Jamen, jeg siger jo, at han spiller jo kokken på stedet. Så man kan sige, på den måde er han jo i hvert fald i sit embede. Men altså, han spiller jo så en fransk kok, så vi har jo skulle arbejde lidt med den franske accent, men det går super godt. Fantastisk at have ham med på holdet. Og vi havde bare lyst til at lave sådan en komedie, som var lidt ligesom Rocky Horror Picture Show. Og da vi var i New York, vi sagde ikke noget om det, men der sagde de faktisk samstemmende. Det her, det er en ny Rocky Horror Picture Show, og det var vi jo glade for. Uden at det overhovedet er Rocky Horror Picture Show. Det er The Honeymoon Hotel. Call me, please. Goddammit. Nervous? What is your relationship to the missing person? Where were you last night?